Toms sætter en ære i at forsøge landets slikmund med kvalitetsprodukter. Men hver slikmund sin smag. Bitten, hun er jo slikmunden i vores familie. Hun elsker jo både det uhyggelige og det hyggelige. Hun er jo sådan en autodidakt kvævulant, eller hvad det hedder, det der klavorient, ikke? Når man sidder og prøver at få kontakt med ånden i kruset, så er en guldbar simpelthen guld værd. Hun har været nede og trække den her kanonuddannelse nede i Holland for nogle måneder siden, og har fået en masse spændende ting ud af det. En gang, der havde jeg glemt at købe Toms. Det blev det rene poltergeist. Skab og skuffer blev gennemrodet. Ja, det kan godt gå ind og blive hyggeligt, når du glemmer at købe Toms, ikke? Jo. Toms. Danske originaler.